Det er ikke af hensyn til, at I skal kunne høre mig. Det er af hensyn til, at det bliver optaget. Godt. Lad os se, om det virker så. Matematik 1. Hvad har I lavet i matematik 1? Ikke ment som et spørgsmål til jer. Men jeg vil bare lige i få ord sige hovedpunkterne fra, hvad det er, I faktisk har lavet der. Så I kiggede jo blandt andet på noget, I kaldte differentialligninger. I kiggede på homogene, andenordens differentialligninger. Så lad os bare give et lille hurtigt på sådan en. Det kunne være af den ubekendte funktion y med hensyn til, lad os bare sige, tiden, plus den første afledte, skal være lige med 0. Det er i hvert fald et eksempel på en homogen ligning. Og hvad er det lige, der gør, at sådan nogle ligninger er interessante? Det er jo, at de beskriver rigtig mange af de fænomener, der forekommer i den virkelige verden. Så det her, det kunne beskrive det, jeg vil kalde frie svingninger af et system. Jeg selv, hvad mener jeg så med at tale om frie svingninger? Og der er et eksempel i bogen, hvor man har en fjeder, der er spændt fast til en mur i den ene side, og i den anden ende sidder der så en klods. Og hvis man nu forestiller sig, at man trækker lidt i klodsen, og så giver slip, så begynder fjedersystemet jo at køre frem og tilbage på den her måde. Så det, jeg mener med, at det er frie svingninger, er, at der så ikke er nogen kraft, der trækker i systemet. Vi har sluppet klodsen, og det vil sige, at den begynder bare af sig selv at stå og køre frem og tilbage, afhængig af den fjederkonstant, der nu styrer fjederen. Det betyder, at det er frie svingninger. Der er ikke nogen kraft, der styrer det. Og det er derfor, at der står 0 på den her side. Det eksempel, jeg henviser til, det kan I se, hvis I går ind og kigger på side 5 i bogen. Så er der også den anden mulighed, nemlig at det er en inhomogen ligning. Og det kunne jo for eksempel være præcis den samme ligning. Så lad os skrive det igen. Hvor der så ikke bare står 0 på højre siden, men nu står der en eller anden funktion, u af t. Og den måde, I skal fortolke det på, er, det er faktisk det samme system, som vi har før. Det kan stadigvæk være den her klods, der står og kører frem og tilbage, styret af en fjeder. Men nu er der altså en kraft, der trækker i kassen. Så den funktion u, der står her, den skal I tænke på som en eller anden ydre påvirkning. Et eller andet, der trækker i vores mekaniske system og påvirker det med en kraft. Så det her, det er altså en ydre kraft, der påvirker vores system. Og det her, det er jo så bare et eksempel på, hvad det kan være. Der er flere eksempler i bogen. Der er noget af typen, hvor I tager for eksempel et elektrisk kredsløb, hvor I så påtrykker en spænding til jeres system, og den spænding, I påtrykker i jeres system, det er så det, I skal fortolke som funktion u. Det er ligesom den kraft, der påvirker på jeres system. Og det, I så kan lede efter som funktionen y, der er løsning til systemet, det kan jo så for eksempel være den strømstyrke, der løber igennem en bestemt komponent, eller spændingen over en bestemt komponent, eller hvad det nu måtte være. Så det vil sige, bare de her få eksempler viser jo, at den her slags systemer, de forekommer rigtig ofte for jer som ingeniører. Hvad er det så, I mangler at vide? Hvad er det, vi skal videre med i matematik 2? Så det, vi gør allerførst, er at sige, at det, I har gjort i matematik 2, matematik 1, hvor I altså har begrænset jer til ligninger af anden orden, det behøver vi ikke at gøre. Vi kan gøre præcis det samme for ligninger af højere orden. Så det allerførste skridt bliver at kigge på differentialligninger af højere orden.
det er så et punkt, hvor jeg kan berolige jer. Der er ikke noget som helst, der vil chokere jer i teorien for, hvordan det ser ud for højere orden. Så alle de løsningsmetoder, I er vant til heroverfra, de vil gælde på præcis samme måde herover for højere ordens ligninger. Så det her det er noget, vi gør hurtigt. Det her det er noget, vi starter i dag, og vi gør det også færdigt i dag. Så det er ment som det element, der så knytter matematik 1 sammen med matematik 2. Det vi så går videre med i næste uge, er også noget, som I kender i forvejen. Fordi I har jo også kigget på systemer i matematik 1. I har kigget på to systemer af førsteordens differentialligninger, som I så skulle løse samtidig. Og det er også noget, man kan udvide til mere end bare to systemer. Man kan have n systemer i stedet for. Så vi vil kigge på helt generelt det, der hedder systemer af differentialligninger. Og her er status faktisk den samme, at det er et emne, som I allerede har set før, og det vi så gør er at generalisere det til flere ligninger, men der kommer ikke noget som helst chokerende ind i det her. Det er igen noget, hvor de af jer, som virkelig kan jeres matematik 1, I vil læne jer lidt tilbage og sige, nå ja, men det er jo parallelt med noget, vi har set før. Så der kommer ikke de store chok ud af det. Så det er faktisk også noget, vi gør i løbet af en uge. Nu har jeg så ikke tænkt mig at stå og skrive ned uge for uge, hvad vi skal lave, men det er i hvert fald de to første uger, der ser sådan her ud. Så i uge 3 sker der noget nyt. Og det er så noget, som i hvert fald de fleste af jer ikke har set før. Der er nogle af jer, som måske har arbejdet med anvendelser af differentialligninger, som har set det, men de fleste af jer har ikke set det før. Det er det, der hedder stabilitetsundersøgelse. Så lad mig bare kalde det kort. Stabilitet. Og hvis jeg skal sige i fem ord, hvad stabilitet går ud på, så er det et spørgsmål om at undgå uheldige parametervalg i differentialligningerne. Og det skal jeg så selvfølgelig lige fortælle, hvad det betyder. Så parametervalg, hvad mener jeg så med det? Det betyder, at i praksis er det jo ikke altid, at differentialligningen den ser ud på den her måde. Det kan jo godt være, at den ligner det her, men at der står en eller anden parameter, som afhænger af en eller anden fysisk konstant. Så der står et eller andet, man gerne vil vælge på en bestemt måde. Og nogle gange kan man så komme til at vælge det på en uheldig måde. Og det her med at vælge noget på en uheldig måde, det er noget, I godt kender fra hverdagen. Hvis I nu kigger på de eksempler, man ser i nyhederne nogle gange med en bro, der styrter sammen. Det er typisk noget med en bro, der står og svinger. En lille smule, det gør en bro jo altid i sig selv. Og så kommer der en påvirkning, et vindstød for eksempel, der så sætter det, der hedder en egensvingning i gang i broen, der så simpelthen får den til at svinge kraftigere og kraftigere. Og i stedet for, at påvirkningen den ligesom får dæmpet udsvingende, så får den forstærket udsvingende. Og det, at de så bliver stærkere og stærkere, det får dem så bare til at eksplodere til sidst, sådan at broen den styrter sammen. Så altså, der har været nogle uheldige valg af konstanter i vores differentialligning, der simpelthen får de her svingninger til at forstærke sig selv, i stedet for at dø ud med tiden. Og det ender så med, at broen styrter sammen. Et andet eksempel har I set i kemi. I har alle sammen set de her kemiforsøg, som jeres lærer sikkert har elsket at lave for jer, hvor man tager et eller andet og blander sammen, og det ser fuldstændig stabilt ud, og der sker ingenting. Og så puster man til det, eller man drypper en tredjedel gram af et eller andet stof ned, og så lige pludselig så eksploderer det. Og det er præcis den samme situation, at man står med en differentialligning, som styrer et system, men der er valgt nogle parametre i differentialligningen, som gør, at man er på et ustabilt punkt. Det vil sige, at der skal bare en lille bitte ændring til, og så opfører systemet sig helt anderledes, og i det her tilfælde altså simpelthen eksploderer. Så det er jo klart, i al almindelighed, så er det sådan noget, man vil undgå i differentialligninger, og det er så der, hvor stabilitetsteorien kommer ind. Og det skal vi bruge lidt mere tid på. Det kommer vi til i hvert fald at lave i løbet af et par uger. Men igen er det sådan, at når vi er fuldstændig styr på den behandling af teorien, der står herop, så vil det her forekomme jer at være naturligt. Så det er ikke sådan, at I skal lave noget, der vil være en stor overraskelse sammenlignet med, hvad der er sket de første to uger. Det er bare, at selve emnet er altså nyt. Så her, så er vi nået ned omkring uge 4 i kurset. Så kommer der så et helt nyt emne her. Og det hedder løsning af differentialligninger ved hjælp af uendelige rækker. Og så kommer der faktisk ikke mere på listen. Så mere har jeg ikke tænkt mig at fortælle i dag. Og så spørger jeg selvfølgelig jer selv, hvor er så resten af semesteret blevet af? Fordi vi var i stil med uge 4 her, og så kommer det her emne på. Grunden til, at der ikke kommer mere på, er, at I kan se, der står de her to skumle ord, som I ikke har hørt før, de fleste af jer i hvert fald. Ordet uendelige rækker.
Og det vi gerne vil gøre, er altså at bruge uendelige rækker til at løse differentialligninger med. Men I kender ikke begrebet uendelige rækker, og det viser sig, at før vi overhovedet kan begynde at løse differentialligninger ved hjælp af uendelige rækker, så skal vi bruge rigtig meget tid på overhovedet at forstå teorien for uendelige rækker. Det vil sige, vi kommer faktisk til at bruge de første 4 uger bare på at introducere de uendelige rækker, altså uden overhovedet at snakke om differentialligninger, men bare fortælle, hvad uendelige rækker er for noget, og få stillet de helt fundamentale egenskaber ved uendelige rækker op. Og efter det, så kommer der så noget, der hedder uendelige rækker af funktioner. Og de funktioner, der så kommer ud på den måde, dem vil vi så til sidst bruge til at løse differentialligninger med. Så det ligger altså rigtig meget gemt i bare de 2 ord, der står her. En rigtig stor del af kursets substans ligger gemt i de uendelige rækker. Og så er der så det lille H-aspekt. Det vil jeg også gerne lige sige nogle ganske få ord om. Og det er jo fordi, at de fleste af jer, der sidder her, har jo faktisk valgt det frivilligt. Så hvad betyder det? Hvad betyder det her lille H? Det betyder, at i forhold til den sædvanlige udgave af matematik 2, der går vi lidt mere op i teorien. Jeg vil give en stringent behandling af matematikken. Det betyder ikke, at vi vil bevise alle ting, fordi det har vi simpelthen ikke tid til. Kurset er jo stadig på 5 point, ligesom det sædvanlige matematik 2. Så der er simpelthen grænser for, hvor meget ekstra teori vi kan putte ind. Men H'et betyder altså, at i det omfang, det kan lade sig gøre, så vil det være teori. Der vil være en teoretisk gennemgang. Så I vil opleve, at de forelæsninger, jeg holder her, de er lidt længere end de forelæsninger, der vil blive holdt på matematik 2. Og udover det, så vil I også opleve det på jeres egen krop, når I går til øvelserne. Fordi hvis I kigger på programmet, så kan I se, at der er nogle opgaver, der er skrevet med boldface. Og det er nogle opgaver, som I får. Alle de andre opgaver, det er præcis det, der er på matematik 2. Men I får altså noget ekstra, nemlig de her boldface-opgaver. Og det er typisk nogle lidt mere teoretiske opgaver, eller nogle opgaver med en lidt dybere vinkel på det. Det er ikke nødvendigvis, at de er mere teoretiske, men i hvert fald med lidt dybere vinkel på det, end de andre opgaver. Og så sidder jeg selvfølgelig og håber, at pigen den er slut med det. Det er den så ikke helt, fordi at I får så også nogle afleveringsopgaver, og der kan I se det samme koncept. At der er nogle sædvanlige opgaver, og så er der nogle opgaver med et lille boldface på. Og det er altså de opgaver, som I får ekstra i forhold til de andre. Så alt det der ekstra, der står her, det er altså det, der hedder boldface. Det betyder så også, at hvis der er nogen af jer, der finder ud af, at det her teori, det synes I faktisk ikke, I har brug for. I har ikke brug for den her ekstra teori gennemgang. Og I går måske på en retning, hvor man primært bare vil bruge matematikken og ikke så meget forstå dybden af det. Så hvis I synes, det bliver for meget, så kan I faktisk til enhver tid gå for det her og så over til den sædvanlige matematik 2. Fordi vi kører dem fuldstændig parallelt ved siden af hinanden, og det er bare, at I har lavet noget ekstra i forhold til de andre. Så I kommer kun til at stå stærkere i den situation. I kommer ikke til at miste noget som helst, fordi jeg synes, okay, det her er for meget. Nu går vi lige over til den sædvanlige matematik 2. Så I skal bare give mig besked, hvis I ser sådan på det, så finder vi ud af det. Jeg håber selvfølgelig, at I bliver. Det skal ikke opfattes som en opfordring til at gå. I må endelig ikke forstå det på den måde. Så nu ved I sådan cirka, hvad det går ud på. Og så synes jeg, at så skal vi sådan set bare se og komme i gang med det. Så I kan jo se heroppe på planen, hvad det er, det går ud på. Vi skal kigge på differentialligninger af højere orden. Så lad os starte med at kigge på det, der hedder endeordens differentialligningen. Så nu vil jeg så skrive det helt omhyggeligt op, hvad det er, den hedder. Så den hedder endeordens lineære differentialligning. Og så hvis man lige skal have det hele på, så vil man sige, at den er med det, der hedder konstante koefficienter. I kan se herovre, der er jo nogle koefficienter, der er gemt. Der står et ettal foran her, der står et ettal foran her, og der står et ettal foran her. Og det kunne også godt have været nogle funktioner, der stod foran her. Men det gør det ikke. Det er nogle konstanter, der står der. Så en ligning af den type betyder, at vi skal sådan set skrive præcis det samme op, men vi skal forestille os, at vi har en ligning af endeorden. Det betyder, at der skal indgå noget med den ende afledte af den ubekendte funktion, men altså så ikke nødvendigvis med koefficienten 1 foran. Så generelt så står der en eller anden koefficient af n gange den ende afledte, plus et tal a, ved hvad jeg vil hellere kalde den, af 0. Af 0 gange den ende afledte, og så plus et tal af 1 gange den n minus 1 afledte, plus, og så hele vejen hen til, og det sidste led, der kommer til at stå, er jo så det, der kommer til at svare til det y, vi har stående her, men eventuelt med en koefficient foran, så det vil sige, der står så noget, der hedder a, n, og så y,
Og det er så lige med en ubekendt funktion, som så generelt hedder u af t. Det her vil vi kigge på, og vi vil komme med nogle antagelser om vores koefficienter. For det første, så har jeg jo påstået, at det er en n-ordens ligning. Og hvis den koefficient, der står foran her, nu er lige med 0, så er der jo slet ikke noget n-ordens led, og så er det ikke nogen n-ordens ligning. Så vi vil antage, at tallet af 0 er forskelligt fra 0. Og så vil vi jo antage, at alle de koefficienter, der står der af 0, af 1 op til af n, at de alle sammen er reelle tal. Så det vil jeg bare skrive kort. De sidder i de reelle tal. Og så kan I næsten regne ud, at en ligning af den her type, vi overgår ikke at skrive den i den her lange notation hele tiden. Så vi vil have en kort notation. Og den korte skrivemåde, vi vil anvende, er, at alt det, der står herovre på vores venstre side, det vil vi opfatte som en lineær afbildning, der afhænger af vores funktion y, og vi vil så skrive det som, den lineære afbildning vil vi betegne som d, og så med et n, fordi det er en differential ligning af n-te orden. Så alt det her, det er ligesom det, vi opfatter som vores operator, der så skal virke på vores funktion y, og det skal så give vores funktion u over på den anden side. Så det her, det er simpelthen bare den korte skrivemåde for det, der står her. Hvis I så tænker lidt tilbage på, hvad I har lavet i matematik 1. Måden, I begyndte at løse ligninger af den her type på, var jo, at I først kiggede på de homogene ligninger. Og da I så havde løst de homogene ligninger, så fandt I ud af, at der var et princip, der sagde, at hvis I gerne vil finde alle løsningerne til den inhomogene ligning, så kunne I gøre det ved bare at finde én løsning til den inhomogene ligning, og dertil lægge samtlige løsninger til den homogene ligning. Og præcis det, I har lavet dengang, og præcis de samme argumenter, vil også virke i den her sammenhæng. Og det bevirker, at selvom det egentlig er den her ligning, vi er interesseret i, så er det en rigtig god idé at starte med at kigge på den ligning, hvor der står 0 over på den her side. Så lad os gøre det. Så vi skriver den tilsvarende homogene ligning op. Og lad os så gøre det i den korte notation, så lad os bare sige, at det er så den ligning, der hedder dny, og det bliver så et 0 over på vores højre side. Den ligning, den har et nummer i bogen, den hedder 1,4, og det vil jeg så lige sætte på nu, fordi så kan vi referere til det i løbet af forelæsningen. Det, der er vores første mål, er simpelthen at opskrive samtlige løsninger til den her ligning. Så vores første mål er at finde alle løsninger til den ligning. Hvis I nu tænker lidt tilbage på det, I ved fra ikke bare differentialligninger af anden orden, som står her, men også differentialligninger af første orden, som I jo også kiggede på i matematik 1. Hvordan var det nu lige, det så ud for differentialligninger af første orden? Der var det faktisk sådan, at løsningsrummet var endimensionalt. For ligninger af anden orden fandt I ud af, at løsningsrummet var todimensionalt. Det vil sige, at I skulle finde to lineært uafhængige løsninger for at være i stand til at opskrive den fuldstændige løsning. Præcis det samme gælder for ligninger af n-te orden. Løsningsrummet er faktisk n-dimensionalt. Og det er ikke noget, jeg vil stå og bevise. Det er ikke så helt indlysende, at det faktisk er n-dimensionalt. Men man kan faktisk vise, at løsningsrummet er n-dimensionalt. Så altså løsningsrummet til 1,4 er n-dimensionalt. Og det betyder, at hvis vi vil opskrive den fuldstændige løsning, så skal vi finde n lineært uafhængige løsninger. Og så ved I godt, når man så har n lineært uafhængige løsninger, så kan man så danne alle lineære kombinationer af de funktioner, og så får man så den fuldstændige løsning. Så det er altså det, der er vores mål.
Og spørgsmålet er så, hvordan skal vi grave dem frem? Og vi vil faktisk gøre det på samme måde, som jeg har gjort i Matematik 1. Vi vil opstille en karakterligning for vores system. Og hvis I nu lige tænker tilbage på, hvordan karakterligningen så ud, så fik I den stort set ved at kigge på, nu er det jo så den homogene ligning, vi har med at gøre her, så I kiggede på det, der stod her, og hver gang I havde en afledt stående, så ville I så erstatte den af et lambda, opløftet til en tilsvarende potens. Så for eksempel den anden afledte ville blive erstattet af et lambda i anden, den første afledte ville blive erstattet af et lambda, og y'et selv ville bare blive erstattet af et tal. Det var den måde, I opskrev et karakteristisk polynomium på. Og vi vil gøre præcis det samme her. Så svarende til den ligning, du skal lige pege det rigtige sted. Ligningen, det er jo så den, der står her på nær, at vi så har et 0 stående på den her side. Og det vil sige, at vi bruger den samme metode, så kommer der til at stå af 0 gange lambda i n plus af 1 gange lambda i n minus første plus og så hele vejen hen til konstanten af n. Og alt det lige med 0, det er vores karakteristiske eller karakterligning. Så den kommer til at hedde af 0 lambda i n plus af 1 lambda i n minus første plus og så videre hele vejen hen til an lige med 0. Og alt det, der står her i sig selv, har jeg også haft en betegnelse for. Det er nemlig det, der hedder det karakteristiske polynomium. Og hvorfor er det så, at den ligning er så interessant? Jeg vil skrive en sætning op, og så lad os lige kigge på, hvordan vi skal argumentere for den bagefter. Så du kan se, jeg skriver den op med et sætningsnummer på, og når jeg gør det, så betyder det, at jeg bare tager det samme nummer, som der er i bogen. Så hver eneste gang, jeg skriver tal på, så er det fordi, det står som i bogen. Nogle gange vil jeg så også skrive et eksempel op, som ikke står i bogen, eller jeg vil skrive et eller andet resultat op, som ikke står i bogen, og så sætter jeg bare ikke noget nummer på. Og hvis der ikke er noget nummer på, så ved I, at det er noget, jeg bare står og skriver ned på tavlen. Altså specielt til de af jer, som så har lyst til at skrive det ned, som er anderledes på tavlen i forhold til det, der står i bogen. Så ved I det på den måde. Så det sætningen siger, er, at hvis vi kan finde en rod i karakterligningen, så har vi med det samme en løsning til vores differentialligning. Så det, at lambda er rod, det betyder jo, at vi indsætter den, og så får vi 0. Så hvis lambda er rod i karakterligningen, så får vi faktisk en løsning til vores differentialligning, nemlig som den funktion, der hedder y af t, lige med e opløftet til lambda t. Så den funktion, der står her, det vil være en løsning til vores ligning, vores homogene ligning, altså den, vi kaldte 1,4. Og det er jo et godt resultat, kan man sige, fordi nu er vi i hvert fald på vej til at skrive nogle løsninger op. Indtil videre, så har vi jo så kun én løsning, og hvis vi kigger på det, der faktisk er vores mål her, så står der, at vi skal finde n lineært uafhængige løsninger, fordi vi vil gerne opskrive den fuldstændige løsning. Så det er ikke nok, at vi bare kan opskrive én løsning. Derfor kommer der så en vigtig tilføjelse til sætningen, nemlig den tilføjelse, at hvis vi så kigger på de løsninger, der står her, for forskellige rødder lambda, hvis vi har fem forskellige rødder for eksempel, så viser det sig, at de løsninger, vi skriver op på den her måde, de er også lineært uafhængige. Så det vil sige, når vi kommer og putter forskellige lambdaer ind, som alle sammen er rødder, så får vi altså lineært uafhængige løsninger til vores ligning. Og så kan I se, så er vi på vej op mod at finde i hvert fald nogle lineært uafhængige løsninger. Og vi så finder n, det er så en anden sag, men vi finder i hvert fald nogen. Så altså løsninger hørende til forskellige lambda. Er lineært uafhængige. Så I kan se, at der er to udsagn i sætningen. Det ene udsagn er, at vi faktisk kan opskrive en løsning for hver rod i karakterligningen. Det andet udsagn er, at forskellige lambdaer giver lineært uafhængige løsninger. Spørgsmålet er så, de to udsagn, hvordan kan vi bevise dem? Og mens jeg gør lidt mere plads, jeg skal hen og
rense tavlen herhenne, så kan I jo overveje, er der et af de der udsagn, hvor I med det samme kan se, hvordan beviset kører, eller kan I gøre det med dem begge to, eller hvad er status? Altså med andre ord, hvordan kunne I forestille jer, at vi skulle give argumenter for de to resultater, der står her? Prøv at overveje det. Er der en af jer, der har et bud på det første udsagn, nemlig at E i lambda t er en løsning? Ja, hvad hedder du, og hvad vil du sige? Lad mig høre først dit navn. Niki. Niki. Jeg vil tro, at man kan prøve at indsætte løsningen i kvotienten, og tjekke efter, om den opfylder ligningen. Ja, du vil simpelthen sætte den ind og se, om den opfylder ligningen. Det er jo oplagt. I det øjeblik, man ikke har noget bud på, hvordan løsningen ser ud, så kan man ikke benytte det trick. Men lige præcis, når der er nogen, der kommer og fortæller, løsningen ser sådan ud, så kan man jo tage den og så simpelthen sætte ind og se, at det passer. Hvordan ser det ud? Kan du overskue, at det passer? Ja. Og hvordan? Hvad er argumentet? Ja, hvad siger du? Må jeg høre, hvad siger du? Hvad? Simon. Det er fuldstændig korrekt. Du kan jo se, at nu bliver jeg straffet af min egen dogenskab med hensyn til notation, fordi den ligning, vi kigger på, har jeg jo ikke skrevet den eksplicit. Jeg har kun skrevet den i den korte form. Jeg har skrevet den som DNY 9-0, netop for at undgå at skulle skrive hele det her lange udtryk op igen. Men hvis vi nu lige går hen og redigerer lidt i det, vi har stående her, så kigger vi jo altså på den homogene ligning. Så det vil sige, lige i øjeblikket er alt det, vi kigger på, den her ligning lige med 0. Det er det, der er vores ligning. Og det vi så påstår er, at den, der hedder y af t, lige med e lambda t, at den er løsningen. Og så siger du tager den simpelthen og indsætter. Og hver gang vi tager e lambda t og differentierer en gang til, så ryger der jo et lambda ned foran. Det er måden, man differentierer den på. Det vil sige, når vi indsætter den herhenne og har differentieret den anden gange, så kommer der til at stå af 0 gange lambda i ente, og så e i lambda t. Og så får den næste af 1 gange lambda i n minus 1 gange e i lambda t, plus og så videre hele vejen hen til an gange e i lambda t. Det vil sige, at det her led e i lambda t, det står for dem alle sammen, men så kan vi smide det uden for en parentes. Og det, der så står tilbage, når vi har smidt det uden for parentes, det er lige præcis det led, der står her, som vi har antaget er lige med 0. Og det vil sige, når I tager den funktion og indsætter i differentialligningen, så regner I, og så får I simpelthen, at der dumper et 0 ud på den anden side. Så det vil sige, at ved indsættelse, så ser vi, at den her er løsningen. Så det vil sige, beviset for den første halvdel, det er simpelthen noget, I ser ved direkte indsættelse. Så beviset for det første udsagn, det er altså direkte indsættelse. Se nu, det næste spørgsmål, det er en lille smule mere drilsk, men nu har jeg jo stillet det til jer, så er jeg også næsten nødt til lige at bruge et halvt minut på at høre, om der er nogen af jer, der faktisk har et bud på det næste spørgsmål. Hvad hedder du? Svend. Hvad siger du? Der er flere rødder, men hvad så med linær uafhængighed? Det er det, der er det næste spørgsmål. Hvorfor er løsningen linær uafhængig?
hørende til forskellige samtaler. Siger du noget? Ja, hvad hedder du? Jeg hedder Lars. Altså, vi bad, at hvis de der uafhængige løsninger er mere uafhængige, så den eneste, den er kombination af dem, som giver 0, må blive et andet bad. Men vi ved i hvert fald, at hvis alle de løsninger alene er uafhængige, så må deres lineære kombination blive 0. Men det du skal gøre er det omvendte. Du skal vise, at de er lineært uafhængige. Det vil sige, at du skal tage en lineær kombination og sætte lige med 0, og så skal du vise, at koefficienterne er lige med 0. Så det vender den omvendte vej. Jeg sagde det til, at det er faktisk et drilsk spørgsmål. Jeg burde næsten ikke engang spørge om det. Men grunden til, at jeg gjorde det alligevel, var, at der var to udsagn, og så vil jeg bare høre, om I havde nogle bud på den. Og det jeg så håbede var, at I i hvert fald havde et bud på det første udsagn. Og det havde I jo så også. Det næste udsagn, det er meget værre. Og vi vil ikke gøre det i dag. Og nu skal I lade være med at blive skuffet, de af, som så synes, at nu skal vi rigtig have noget teori, fordi det her det er H-udgaven af kurset. Vi får det. Men der kommer et projekt i fjerde uge, og det kommer til at handle om lineær uafhængighed, dels af løsningerne her, og dels også for systemer. Så der kommer altså et større projekt, hvor vi går i detaljer med den lineære uafhængighed. Men det er noget, som faktisk kræver lidt ekstra argumenter. Lige i den ramme, der er her, så kunne jeg faktisk godt gøre det. Så hvis jeg vil tage 5 minutter ud af forelæsningen, så kunne jeg godt skrive et lille argument op, der viser, at vi får lineær uafhængighed her. Så de af jer, som ikke har lyst til at vente til uge 4, som gerne egentlig vil vide nu, hvad det er, der foregår, jeg foreslår, at I simpelthen hiver fat i mig over ved øvelserne. Fordi der har jo jeres hjælpelærer, der går rundt. Jeg kommer også selv ned, når jeg lige har tørt sveden af panden, så jeg vil gå rundt derovre på et tidspunkt. Og så kom simpelthen hen til mig, eller jeg, når jeg går, kommer hen til jer, jeg kunne godt tænke mig lige at høre argumentet for det her. Og så sætter jeg mig ned, og så diskuterer vi det. Så det er det tilbud, jeg har til jer i dag, og for resten af jer, så kigger vi simpelthen på det, når vi når til projektet. Så altså anden halvdel. Den kommer vi så til i forbindelse med projektet. I uge 4. Så spørgsmålet er så, hvad kan vi bruge den her sætning til? Hvad nu hvis vi er i den ideelle verden? Hvad nu hvis der faktisk er n forskellige egenværdier? Det vil sige n forskellige rødder i karakterligningen. Så lad os sige, at de hedder lambda 1, lambda 2, op til lambda n. Så siger vores sætning herhen jo, at så har vi alle de løsninger, der hedder y af t lige med e opløftet til lambda 1 af t, e opløftet til lambda 2 af t osv. Og de er lineært uafhængige. Det vil sige, så har vi n lineært uafhængige løsninger. Dermed kan vi opskrive den fuldstændige løsning til vores ligning. Så den kommer til at hedde y af t lige med. Og så er det jo, at vi skal til at lave lineære kombinationer. Det vil sige, at vi skal have en eller anden konstant c1 e i lambda 1 t plus c2 e i lambda 2 t plus. Og så hen til cn e i lambda n t. Så i det tilfælde, så har vi alle vores løsninger. Desværre er det jo ikke altid, at vi har n forskellige rødder i vores karakterligning. Og det, der jo specielt er problemet, er, at der kan være nogle rødder, der optræder flere gange. Der kan være det, der hedder multiple rødder. Så hvad gør vi generelt? Helt generelt, så er løsningsmetoden at sige, at man kan tage vores karakteristiske polynomium, og så kan man spalte det op som produkt af førstegradspolynomier. Lad os gøre det. Så vi kan skrive vores, det udtryk, vi plejer at bruge for det karakteristiske polynomium, det er p af lambda. Og p af lambda, det var jo så hele det udtryk, vi har stående herovre på vores venstre side. Så det vil sige, det er a0 lambda i n'te plus, og lad mig bare nøjes med at skrive det første led op og det sidste led, fordi I ved, hvad jeg mener.
Det er vores karakteristiske polynomium. Og det kan skrives som et produkt af førstegradspolynomier. Det ved I fra matematik 1. Det er det, der hedder algebraens fundamentalsætning. Så det kan skrives som A0 gange lambda minus et eller andet tal, lambda 1, opløftet i tal P1, gange et led lambda minus lambda 2, opløftet i P2, og så fortæller det på den måde hen til et lambda minus et eller andet lambda K, det sidste led, opløftet i et tal P med indeks K. Og vi vil gøre det på den måde, at vi forestiller os, at alle de lambdaer, der står her, er forskellige. Så vi forestiller os, at lambda i er forskellig fra lambda j. Og der knytter så en definition til det her. Der er definitionen af det, der hedder algebraisk multiplicitet. Så hver af de tal, lambda 1, lambda 2 op til lambda k, der står her, de er jo så rødder, fordi når I indsætter for eksempel lambda 2 på lambdas plads, så kommer der jo her til at stå lambda 2 minus lambda 1, og her kommer til at stå lambda 2 minus lambda 2, det vil sige, der kommer til at stå 0. Så det vil sige, vores rødder, det er lige præcis de her tal, lambda 1, lambda 2 op til lambda k. Og de eksponenter, der så står her, p1, p2 op til pk, det er så dem, man kalder den tilhørende algebraiske multiplicitet af vores rod. Så det vil jeg skrive op som en definition. Så det tal, der hedder pj, og når jeg så kalder det pj, så er det fordi, nu går jeg så ind og kigger på, så at sige, det j'ede led her. Så tal pj kaldes den algebraiske multiplicitet af roden lambda j. Der ved jeg, at der har I haft en speciel notation fra matematik 1, som I har brugt for det. I har kaldt den algebraiske multiplicitet, den har I kaldt A, M, og så måske i parentes af roden lambda j. Jeg vil ikke bruge den skrivemåde her. Vi kalder det bare tal PJ. Det er så den multiplicitet, der hører til roden lambda j. Og grunden til, at det er vigtigt, er, at nu kan vi skrive en sætning op, der pludselig giver os en hel masse lineært uafhængige løsninger til vores ligning. Og det sætningen siger, er, at hvis vi har en rod, og hvis den har multiplicitet, altså lad os sige, den har multiplicitet p, så har vores ligning faktisk P, lineært uafhængige løsninger. Så vores ligning, der hedder 1,4, og 1,4, det er jo altså stadigvæk den homogene ligning, som vi kigger på heroppe, den har P, lineært uafhængige løsninger. Og de løsninger vil jeg så skrive op for jer nu. Og den ene af dem kender vi jo allerede, fordi lambda er rod, så har vi jo allerede set, at så har vi den løsning, der står her, den der hedder e opløftet til lambda t. Så det er den første af dem. Og det, der er strukturen i de andre løsninger, er, at I simpelthen skal blive ved med at garantere på. Så den første hedder e opløftet til lambda t, den anden hedder t e i lambda t, den næste hedder t i anden e i lambda t, og så skal I simpelthen fortsætte helt til I når frem til den, der hedder t opløftet i p minus 1 e i lambda t. Så der er to ting, vi skal gøre med det. Der er først det, at vi skal lave et bevis, og så skal vi give nogle eksempler på det. Og beviset, det er faktisk temmelig kompliceret, men jeg har tænkt mig, at I skal have det. Så det, vi vil gøre, er, at nu lader vi sætningen stå, som den gør i øjeblikket, og så i slutningen af anden time, så vil jeg så fortælle jer, hvordan vi laver beviset for den her sætning. Og det viser sig, at jeg vil lave noget i stil med 4 skridt ud af 5, og det femte skridt, det kommer I selv til at lave over ved øvelserne.
Og lige præcis den struktur, den vil være typisk for den måde, vi vil lave det på i det her kursus, at når der skal laves et eller andet teori, så vil jeg så tage nogle af skridtene for jer ved forelæsningen, nogle af skridtene vil I komme til at lave ved øvelserne, og nogle af skridtene kommer I formodentlig til at lave som afleveringsopgaver. Så det, vi laver her, det er helt typisk for kurset, også på det punkt. Så beviset, det kommer vi altså til i løbet af i dag, men vi kommer med det til slut i forelæsningen. Og grunden til, at jeg vil gemme det til sidst, er, at det kræver en hel masse notation at få det gjort. Og det synes jeg ikke, at jeg vil forstyrre med nu. Indtil videre, så synes jeg, det handler om at få fundet ud af, hvordan skal vi løse de her ligninger i praksis. Og så bagefter, så må vi give de teoretiske argumenter. Så vi kommer lige tilbage til det her senere. Det, jeg tror, I kunne have lyst til nu, er at se, hvordan gør vi så det her i praksis. Så lad os lige kigge på et lille eksempel. Og nu kan jeg se, så sætter jeg så ikke noget nummer på, så det er altså et eksempel, som I ikke finder i bogen, det jeg skriver op her. Så lad os kigge på en eller anden endeordensligning. Og vi kan jo skrive op hvad som helst. Lad os kigge på den, der hedder den fjerde afledte af funktionen y med hensyn til tiden, plus den anden afledte lige med 0. Så hvordan skal vi angribe den? Vi skal jo sådan set bare følge præcis den procedure, der står herovre, fordi teorien fortæller os jo, hvad vi skal gøre. Så det, vores fremgangsmåde siger, vi skal gøre, er at starte med at skrive det karakteristiske polynomium op. Så I kan se, at jeg veksler lidt mellem det. Det er helt tilfældigt. Nogle gange siger jeg karakterligning, nogle gange siger jeg karakteristisk polynomium. Så karakteristisk polynomium så det vil sige, at vi kigger på p af lambda. Og hver gang der står en afledt af en bestemt orden, så skal vi så erstatte den af lambda opløftet til den tilsvarende eksponent. Så det vil sige, der står her den fjerde afledte, det erstatter vi af lambda i fjerde. Og så står der her den anden afledte, det erstatter vi af lambda i anden. Og så kan I så se, det vi skal løse, det er så den ligning, der hedder lambda i fjerde plus lambda i anden lige med 0. Og der kunne I selvfølgelig finde på at hive fat i jeres mabel eller lommeregner, eller hvad I har lyst til. Men vi kunne også lige kaste et blik på den, inden vi gør det, og se, om vi ikke er i stand til at løse den i hånden. Og det, der står her, det er jo, at der er et lambda i anden, som optræder begge steder. Så det kunne vi jo hive uden for parentes. Så står der lambda i anden, og så står der lambda i anden plus 1 lige med 0. Og når den står på den måde, så kan I faktisk med det samme skrive op, hvad løsningerne er. Så I kan se, det første her, der står det som lambda i anden, og det passer perfekt med den opspaltning, vi har herovre. Det passer præcis med, at vi har et led af den her type, nemlig med et lambda 1, der er 0, og et p1, der hedder 2. Så hvis I direkte kigger på den opspaltning, der står her, og så hvordan det ser ud i vores konkrete tilfælde, så kan I jo se, at den rod, der hedder lambda lige med 0, den er rod med multiplicitet 2. Så løsningen er lambda lige med 0, og I kan se, at multipliciteten er 2. Så er vi så færdige med det første led, og så står der det andet led, der hedder lambda i anden plus 1 lige med 0. Det svarer til lambda i anden lige med minus 1. Den har så løsningerne lambda lige med plus minus i. Så de andre rødder, det er så lambda lige med plus minus i. Og her er multipliciteten for hver af dem, den er jo så kun 1. Summen af alle multipliciteterne skal jo give det samme som ordenen af vores ligning. Så når vi har multiplicitet 2 her og multiplicitet 1 for hver af de to, så har vi i alt en multiplicitet, der hedder 4, som vi skal have. Så det passer. Nu kan vi så opskrive vores løsninger. Vi har for det lambda, der hedder plus minus i, der har vi så umiddelbart de løsninger, der står herhenne. De kommer så til at hedde e opløftet til plus minus i gange t. Og hørende til den, der hedder lambda lige med 0, den har multiplicitet 2. Så der kan vi direkte opskrive de to første udtryk, der står heroppe. Der kan vi opskrive den, der står her.
og vi kan opskrive den, der står her. Så det vil sige, vi får umiddelbart løsningerne. Så for den første her, lambda lige med 0, der får vi e i 0 gange t. Det er den første løsning, som altså så hedder et et-tal. Den konstante funktion 1 er løsningen. Og den, der så hedder t, e i 0 gange t, det er så den anden løsning, vi får heroppefra. Det er jo så den, der i det her tilfælde bare kommer til at hedde t. Det er en anden løsning. Og så får vi for de her plus minus i, der får vi så dem, der hedder e opløftet til i t. Og vi får den, der hedder e opløftet til minus i t. Og det vil sige, så kan vi opskrive vores fuldstændige løsning. Så vi får en fuldstændig løsning, der hedder y af t, ved at danne lineare kombinationer af de fire løsninger, vi har her. Så det vil sige, at den kommer til at hedde c1, og så gange et et-tal, så I må sådan set selv om, at vi skriver det, men lige for systematikkens skyld, så skriver jeg så gange 1, selvom jeg jo egentlig godt kunne lade være. Og den næste hedder så C2 gange T plus C3 gange E i T plus C4 gange E i minus i T. Og det interessante er jo så her, at vi har kigget på en totalt reel ligning. Der er ikke noget som helst komplekst i vores differentiale ligning, men alligevel dumper vi jo altså ud med nogle løsninger, der er komplekse. Og det, der så sker, er, at hvis vi vælger C1, C2, C3 og C4 til at være komplekse tal, så har vi så den fuldstændige komplekse løsning. Så det, jeg så vil skrive her, er C1, C2, C3, C4 tilhører de komplekse tal. Så hvis I nu vil have alle detaljerne med på jeres papir, så kan I jo lave en lille tilføjelse her, hvor jeg siger, den fuldstændige og så komplekse så det må I selv om I vil sætte den tilføjelse på. Men det illustrerer i hvert fald, at vi har fundet alle komplekse løsninger, og det man jo så gerne tit vil gøre, er at finde de tilhørende reelle løsninger. Og nu ved jeg godt, at I trænger til jeres pause, og jeg vil også give jer jeres pause om lige 2 minutter, men inden vi gør det, så vil jeg lige skrive det første skridt op i retning af at nå frem til de reelle løsninger, og så skriver vi dem så mere formelt op efter pausen. Så hvis I lige holder ud et lille øjeblik endnu. Så hvis vi nu forestiller os, at vi har et lambda, der er komplekst. Så har vi jo altså en løsning, der hedder e opløftet til lambda t. Det vil sige, at den hedder e opløftet til a plus i omega gange t. Og hvis vi skriver det op, så er det jo det samme som e opløftet til a t gang e opløftet til i omega t. E opløftet til i omega t, per definition af den komplekse eksponentialfunktion, så er det det samme som cosinus til omega t plus i gange sinus til omega t. Så hvis I indsætter det udtryk i stedet for den her, så får I, at alt det, der står her, kan deles op som en realdel, der hedder e i a t cosinus omega t plus et i gange, og så e i a t sinus omega t. Og det, jeg så vil gøre efter pausen, er at bruge den her opskrivning til at smide de komplekse løsninger væk, og så erstatte af de to reelle løsninger, der står her. Men nu har jeg snakket i 50 minutter, og jeg kan mærke, at I har fået nok, så jeg synes, vi skal vente med at tage den til efter pausen. Så lad os sige, at vi tager, skal vi sige, til 12 minutters pause, så hvis vi mødes her lige et par minutter over 9, så er vi klar til at gå videre.